Halløj og velkommen til. Vi skal herind, og vi er faktisk snart færdige herinde. Og jeg har læst, nu har jeg åbent juletræet. Det har mange af jer nok gjort, men jeg har læst, at hvis man ikke gjorde det, så kunne, og man har åbnet den her, det er når man har åbnet alle over på den her side, så kan man vist åbne dem, den store grønne der. Så hvis man ikke åbner juletræet, så kunne man have fået det der skin i dag. Nice. Den havde jeg faktisk ikke glemt, at man kunne få den her. Vel nice. Så det er faktisk lidt ærgerligt, for den har jeg gerne haft. Men det bliver så ikke i dag. Men der kommer en challenge her. Og hvad skal vi i dag? Destroy sneaky snowman with a lightsaber og pickaxe. Okay, det er godt. Jeg er glad for, at der stod enten eller begge dele, fordi hvis det bare stod lightsaber, så ja, så ved man, at det skulle være der længe endnu i hvert fald. Vældig nice. Den kan jeg faktisk meget godt lide, den der. Dagens oldenvoldede våben, det er simpelthen en deagle. Det bliver lidt spændende. Den var, altså, jeg kan godt lide den i starten, og så kunne jeg ikke lide den så meget, dengang den blev nerfed. Men ja, nu må vi se. Og så får jeg simpelthen en spray ved at gøre det der. Bare gør det en gang. Okay. Og i morgen. Der får jeg den her. Den glæder jeg mig til. Den synes jeg, der er mega nice. Den er sådan meget simpel, og den passer nok til meget. Så det kan jeg godt lide. Hvad tror du, det åndenvoldede våben er i dag nu? Det ja, hvad tror du, det er? Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke få lov til at komme i forhold. Nå, nu kom den. Okay. Hvis du skulle ikke gætte. Deagle? Ja! Yeah. Er det rigtigt? Ja! Yeah. Sindssygt. Jeg tænkte faktisk, du ville gætte på proxen, men det gjorde du mig ikke. Nej, fordi jeg tænkte, der er den der snowball-ting inde, så... Ja, det er rigtigt. Eller... Ja, jeg tænkte, det er nok ikke sådan en. Og pistoler, det er da ikke rigtig noget... Dølle fjæle muse. Very nice. Og ret vildt, jeg egentlig gættede den. Ja, det er faktisk imponerende. Misty. Der er det er simpelthen the place. Ja, der er Doyle for days. Jeg har en shotgun også. En over os. Nice. Oh. Jeg er lige løbet. Jeg hører, der er en kiste. Den skal jeg lige have fat i. Nede. Undskyld. Du, det er anden gang, du lukker mig ind. Ja, du byggede meget ud i stormen i går. Så... Ja. Jeg har en minighed. Nu kan man se noget igen. Sidder. Han er nok ham der, du skød på. Han nice. Svinder derovre på restre. Jeg er ingen der, hvor han er gået hen. Og der er han. Nokket ham igen. Jeg tror, den anden er nokket. Hvorfor står du eksploderet egentlig? Jeg er nokket en. Jeg har taget hans her. Der er ingen mere her. Jeg ved ikke, hvor han går hen. Han er død. Nice. Så sidder der en oppe. Han er nede nu. Han er low. Han er ramt 75. Han er knocked. Han har en ven. Altså min er bare grøn, men den er godt stadig. Okay, han har en god shotgun ham der. Han har 1 HP. Han har 10 HP. Nice. Det er vel. Jeg tror faktisk, jeg ramte... Jeg skød min SMG. Nå, jeg ved det, jeg tror faktisk, jeg ramte ham 2x45, og så ramte ham 45 igen. Men det andet ramte åbenbart ikke. Jesus Christ. Åh. Det virkede! Det var faktisk god, den der. Ui. Ja. Okay, lad os bare hoppe af her. Hvis du gerne vil ind. Ja, men det er jo ikke lige nemt. Og så kører båden bare ind bagefter. Skide godt. Nå, du fik ikke et svær med? Nej, det nåede jeg ikke. Nå. Ej, det er jo heldigt. Så går jeg bare her pickaxer. Åh, jeg venter lidt, venter lidt. Hvor irriterende det bliver at farme. Skal vi klare en, sådan der. Skal vi klare en challenge. Her, har du åben sokken, så smadrer den der. Men ja, jeg synes rigtig, at jeg har set nogle deagles. Det er lidt ærgerligt. Ja, det er et dårligt øjeblik. Ja. Det er det altså. Ja, jeg går ud fra, at vi fik stort set alt lootet i... Hvad hedder det? Misty, ja. Ja, det var der en enkelt hus eller to, der ikke blev lootet, men det meste gjorde jeg for. Åh, han er beamer ham der, han er ikke skjold, endelig skjold. Nej. Hvor dum er du laser. Wow, der er nogen ude på stormen. Fucking hell. Han er sgu cracked ham nu. Han er ramt 30 hvid, men der er også nogen over mig. Og jeg har mange ting. Det er ikke hedder Nufi. Han. Han kan bare ikke dø. Jeg er død ikke. Jeg er stadig noget.
Oh, jeg kan peek lige derop, så kan jeg lige snipe ham derop, helt øverst. Okay, jeg lukker ham lidt. Han er død insta. Mr. Poopy Butthole. Okay. Jeg klarer en daily challenge, tror jeg. Au! Var det der selv, du ramte? Ja. Se, det er lidt uheldigt. Crackhead skulle lide mig selv. Ja. Det kan jeg godt lide. Det er også lidt hyggeligt nogle gange. Ja, det er det. Altså, det er sgu ikke ud. Så mod sydvest. Hvis jeg havde flere af de der granater der, så ville jeg lige kunne poppe over på ham der. Ja, du har med at bruge dem sådan ret tidligt faktisk. Ja. Jeg kan ikke lade være, de er sjovt. Ja, men jeg kan ikke. At bruge. Ja. Jeg kan lige edit den der. Ui. Kunne godt lige edit den nede, så de ikke så, at vi var herinde. Ej, nej. Yep. Det er ikke så sjovt, Muffy. Og så noget over nordvest for os. Vi er heller ikke helt inde. Nej. Okay, hvor du lige læser det. Skide godt. Jamen de... Ej, den ville jeg gerne have haft, den der. Så vi vinder ikke en heal off. Nej, det gør vi ikke. Jeg er nede under den her nu. Det er sikkert. Og du har lavet rotten, mand. Ja, jeg vidste ikke engang, vi kunne komme her noget. Jo. Jeg er... Ja, vi skal til at gøre noget. Det er rigtigt. Oh shit, der er en i hovedet mig. Jamen der er en. Okay, jeg prøver med hånden af ham her. Fedt. Kom, du er alene. Jeg er nødt til at skal ned, fordi jeg vender ikke helt op. Tror du skal sætte på det? Ja, de har meget liv. Ja, de har også masse HP. Ja, den havde jeg ikke vundet med en helt op den der heller. Ej, det var heldigt. Ej, det var faktisk sjovt det sidste. Det var sådan meget skrimme, men stadig ikke sådan fos. Ja, det var, ja, det var meget grinerne. Det var meget grinerne. Det er selvfølgelig jeg nokkede mig selv. Nej, hvad? Ja, men nej, han var lige på mig med en shotgun, så, og jeg havde den der i hånden, så tænkte jeg, okay, jeg giver ham bare en masse damage. På den måde. En granate launcher, yep. Hvor er du henne? Du er herovre. Du er ikke engang her. Hvor fanden er du henne? Lige ned under. Nu, under frem der. Det er min shotgun, det her. God shotgun. Fucking stop dance, altså. Da. Det kan godt være, du skal ud i en Nufi special og løbe. Ja, det er lidt det, jeg sådan tænker. Go. Det er mærkeligt, man kan det. Meget mærkeligt. Du kan ikke drikke minis ind i en snemand, men du kan køre en fucking, du kan tage en fucking båd. På land. Det her spil giver ikke mening. Nej, og sædet, det går igen min ryg. Det er flot. Der er det der, hvor man vælger at løbe. Ellers så kør på de flade steder. Jeg mangler nok lidt en shotgun. Det er stadig en, der pusher mig. Det er selvfølgelig ret uheldigt. Du havde at se det. Whee! Wow. Undervandsbåd! Det var en ubåd. Peter Madsen? Nej, jeg ved hvad. Nej, kønne. Undskyld. Get demonetized. Wow. Jeg tror også, okay. Oh, er det ude af ham? Det tror jeg ikke, det er ham. Nej. Det var bare min anden. Jo, det er ham. Jeg har 30, jeg ved ikke, jeg har 30 mats. Det ramte ikke det der, det er uheldigt. Satisfying, drop. Lige i midten. Ah, okay, der er big shield. Ja. Yeah, mere midkit, du skal bruge, men. Ja, jeg vil hellere have midkit. Ej, det er uheldigt. Hvad fuck sker der, man? Ej, jeg er uheldig, han lige... Det var en mærkelig twist, han lavede der. Jamen, og han bliver stående derop. Jeg kunne bare ikke finde ham, fordi... Nej, jeg kan godt se det. Busken. Altså, der er en mulighed. Det burde jeg godt... Ja, se. Hvis jeg havde... Ja. Han healer en brominis, men han kan bare... Hvorfor hopper? Nej! Ikke lad ham snipe dig, Jeg overvejer virkelig at snipe efter ham. Han er nok. Han er i stormen. Oj! Det var ham, du snakkede for. Hvad fanden? Nej, hvad? Jeg tror umiddelbart, det var den... Det var... Ja. Hvad fuck skete der? Og han hoppede. Han undgik mit snipe på grund af det der. Han ville gerne... Han ville have noget highlight. Oh shit. Han ville have et highlight. Vi er ikke inde nu. Nej.
En sniper eller ikke reloader. Fucking en bot, jeg spillede mod, man! Hvorfor gad den ikke bygge? Åh, oh, det er sjovt. Se, det var kalkuleret, at han rockede right ud i storm. Det fuckede mig fuldstændig op. Ej, det var godt. Ej, hvor irriteret. Åh, oh, det er sjovt. Åh, oh, helt rød i hovedet. Udgørende, kom igen. Og det værste er, at jeg tager 31 fall damage, jeg har 24. Ej, oh, det er uheldigt. Jeg vil have overlevet på alle andre tidspunkter. Ej, det er uheldigt. Men det var content nu, vi bare roligt det. det var godt. Jamen, jeg er da glad for, at du bruger det klip. Jeg er super glad for. Det gør jeg. Åh, ja. Jeg lander på den. Sæt dig på den. Få en AUG. Altså, det er ikke det, man vil have i den der kiste til at starte med. Nej. Jeg tænker, en shotgun vil være på. Er nok en. Ej, det var selvfølgelig mit. Han ville bare gerne have åbent juletræet, så havde jeg lige nogle nades. Gør det lige på dig. Okay. Oh, what? Er det måske en afstand, man burst og laser der fuldstændig? Hvor fanden står han? Nej, han er lige her nu. Nice. Jeg kan godt være lige først, ikke? Han kommer for dig nu, men... Okay, der er mange hold lige pludselig. Der er også en, der er to derovre også. What? Altså der synes jeg bare, det ramte det skud der, men okay. Han har en deagle! Dø ham! Åh, oh, det var ikke det, jeg ville. Åh, okay. Ja, ja, de ved, ja, hvis jeg kunne samle det op, det kunne være skide sjovt. Okay, hallo! Den RPG ramte dig! Hvordan døde jeg ikke? Den ramte heller ikke mig! Okay. Så. Hvordan døde jeg ikke? Jeg lå ind i samme rum som den! Jeg tror, det var fordi de der kasser lå herovre. Og så røg den om bag dem, så er de sådan taget blastet der. Det kan godt være. Ui, nu er fint. Okay, du får den. Men kun den her gang. Næste gang er der no-brainer sig selv. Fordi det er jo sådan lidt nyt igen, kan man sige. Men det er jo dit våben, eller så. It's mine. Åh, nu er fint, der er en mere. Er han dølt mere? Yes. Nice. Så har vi bare gået lige efter ham. Ja, så lød du bare rigtig meget, som om at du bare var god. Det var jeg faktisk. Jeg har ikke set den der. Ja, men der har de bare sådan der. Den er rigtig sjov. Og ærmene, det er hyggeligt, det der. Okay, ja, men det er jo okay. Ja, men det er jo meget sjovt, kan man sige. De kommer der med... Ja, okay. Nej! Vi har lige fundet de ikke. Ah, men altså. Ej, det var så heldigt. Kommer de bare med sådan en... Ja. Jeg hader de der fucking granate launchers. De skal bare væk. Og så går du synes, de er sjovt at spille med, men de er forfærdelige. Nu ved vi, de eksisterer nu, så finder vi dem bare lige igen. De lever. Ja. Det er bare sådan meget sådan... Altså, det er sådan en nedadgående race, kan man sige sådan. Så der er ikke så mange tilbage. Ja. De er fredet. De få styks der tilbage. Du kan ikke bygge her. Nej. Oh shit. Ja. Yeah. Han er en mate, nækker, tror jeg. Hvor ved du hvad man kalder en mate, der nækker? En nej. Mater. Okay, det var overhovedet ikke sådan noget, jeg tænkte. Jeg tænkte, det var meget mere kompliceret end det. Nej, det, du skal ikke have for store forventninger hver gang. Nej, true. Au! Jeg ramte en granat. Du snakker på siden? Jeg ramte ham den anden.
Der var ikke nogen mats. Nå, godt, du okay, jeg tænkte... Oh shit, jeg tænkte du dig. Okay, hvad er det? I am not here. Og det er bare sådan, right? Han lover ham her. Bloppen skyder efter mig. Han... Wait. Han... Hvorfor død? Hvorfor død ham med insta? Er de ikke på hold, de to? Eller de er på hold, men det går, at de ikke er pre-made. Jeg ved ikke, hvorfor jeg bare tog bloom fra jer. Masser af liv. Men, no problem. Hej, Nufi. Så overhældet over mig lige. Åh, shit. Kør nej, du smadrede mig! Ej, så må du lige bygge en ny ramp, det er du heldig. Og Mads er det, jeg har mest af dog. Ej, du har... Når det er mig, så har du sørget. Jeg var ikke Mads heller. Jeg har 400. Jeg spammer bare raketter der. Det er lige præcis sådan, det skal gøre. Jeg ramte en. Nej. Somehow. Det er en snipe. En knocked. Ah, jøj. Den anden, han er hældt ud. Fik du en anden? Der er en mere. Der er en mere. Der er en mere, ja. Det var holdet, vi nærkede. Jeg ramte et skud. Et shot. Oh, der er to med os mig. Ja, han ramte 176. Jeg synes, jeg tager den blå tag. Det gik meget godt. Den sidder ud med guld. Nå, ja. Det gik meget godt, kan man sige. Det må man sige. Åh, oh, det er overhovedet ikke inden, faktisk. Okay, ja, selvfølgelig har han sådan. Det er, ja, selvfølgelig er. Ja, hvad er jeg nok du her? Ja. Jeg er lige ja, de er så oh my god. Jeg vil fuldstændig smække den der grenade launcher der igen. Altså, jeg tjener den der. Kan den ikke lige fuck af? Han er low, men... Der er bandy fan. Jamen, jeg dør den der nu, fordi jeg tænkte. Nu skal skyde på ham. Og den skadede 75, så jeg vil dø af den uanset, hvis jeg har brugt full bandage. Jeg ved, det er så... Oh my god. Okay, den var grøn, så jeg kunne overleve skud, så jeg fuld... Ja, det er fuld. Det var godt, du kunne vise sporene egentlig, fordi du ikke kan se noget. Men hvad fanden? Hvad for en vej? Okay, det var ikke det. Jamen, det stopper nu. Ja, yeah, true. To grunde til at tage den der med. Den ene er, at jeg gerne vil... Det er lidt. Det er lidt uheldigt. Den ene er, at jeg gerne vil spille med den. Den anden, det er for andre, der ikke skal spille med den. Det er rigtigt. Da-da-da, Nufi på tur. Nufi på... Du skal have sådan et segment i din video. Den går lige og løber forbi tanken. Og det er tanken, der tæller. Ej. Wow. Den var søgt. Ja, det var dårlig. Mad Kid City Bitch. Så er der lige en big shield deroppe i det. Det kan snort også. Not now, ja. Yeah. Det er jo... you love to see it. Skide godt. Og det var ikke engang mig, der predicted. Det var mig. Wee, så kan du tage pumpen med. Sneaky man, det kan du godt høre. Ja, jo meget. Der er bare hjemme. Det er så sygt så meget glide, den har på, når der ikke er nogen i. Nå, jeg kan se, hvor de andre er. Okay. De er derovre på den lukker. Hvad hænger det mere fast i? Nå, det hænger fast herovre også. Ah. Oh. Sådan der, det falder. It's going down, down, down. Wait, ej hvad? Wait, okay, what? Okay, Houdini! What? What? Der sidder nogen over øst, når jeg sniper og kigger. Ja. Jeg er irriterende på dem. De er begge to ramt 75. De er begge to knocked. Hej og velkommen til Nufis show. Ja, okay, skidt godt. Jeg står og eldanser dem. Oh my god. Så kommer jeg lige og joinker alt der. Der er masser af rockets her. Men hvorfor kan man ikke dø? Fordi den er... Hvor man lavet luft, eller hvad? Nej, den er rød i solen! Nå, okay. Jeg ramte en 78. Åh, han er fældet 77! Jeg ramte en 78, men... Var det ham deroppe? Ja. Vi ramte ham begge to, så. Ah, skyder han. Jesus. Åh! Så jeg ramte lige præcis i træet. Det er lidt uheldigt. Ej, det... Er det en sted, jeg lige... Jeg var over træet der. Dommer. Der er en hernede med mig, jeg ved ikke, om du kan komme herned. Jeg tænker, jeg skal bare få jer over træ, og så rammer jeg lige præcis ikke træet på vej ned. Jeg er bot, Muffy. Du, har du den her. Det er stadig 100 HP. Ja, det er rigtigt, det er også det. Det er faktisk bare det, der betyder noget lige nu. Jeg går ud fra, at de begge to har været i fight. Er det ikke bare... Scrimmer vi ikke bare for sejr? Ja, det.
Ja, de fighter. Det er godt det nu, tror jeg. Ja, ja. Den. Den har du, den her, tror jeg. Måske. Ja! Scrimkongen! Jeg er sgu så heldig ind. Åh, jeg er sur, jeg går præcis. Jeg kan godt læse, at jeg skulle ramme det der om træ, og så skøtter ned gennem bladerne. Det er heldigt. Ej, jeg synes også, vi har fortjent den. Ja, det er sgu nok en lort, mis. Det er det. Jeg døde fall damage. Du døde fall damage. Du har en PayPal-konto. Jeg har en PayPal-konto. Okay. Jeg vil sige det sådan. Jeg må nok tage klovnehatten i dag, fordi ja. Der hvor jeg var alene, det var sikkert. Ah, det var det. Oh my god.